Christian Serge, og jeg lærer folk at køre på mountainbike. I min optik, så kan man tage sådan den gængse, kedelige mountainbike og gøre den ret attraktiv eller ret sjov at køre på ved at udskifte en række dele. Styr, frempind, pedaler, dæk, og så måske noget, som kan sænke tyngdepunktet omkring sadlen. Med de forbedringer, så kan man få en cykel, som rent faktisk er ret responsiv og agerer rigtig fint på sporet, den der sjovere at køre på. Hvis vi fokuserer lidt på styr og frempind nu her, så skal vi snakke lidt om, hvilken effekt det har at have et bredt styr, men også hvad standardcykler kommer med i dag. De fleste cykler, der er det jo der, man kan spare. Man kan spare rundt omkring på komponenter, og en af de komponenter, det er jo ofte styr og frempind. Den plejer at være 100 mm, og så får man noget styr, som er alt mellem 680 og 710 mm bredt. Jeg vil gerne advokere for, at man prøver at gå lidt kortere og lidt bredere af de årsager, man får øget stabilitet, man får noget styrke. Det bliver nemmere at gå fra kant til kant. Og så er du faktisk et sted midt i din cykel i forhold til at have en god position, at du er nemmere ved at kunne tage imod og give fra på cyklen. Så det her cockpit, det giver noget. Hvis man skulle snakke om en god regel i forhold til, hvis man skulle skifte ud, så plejer der er sådan en tommelfingerregel, der siger, at per 20 mm du går bredere på dit styr, så skal du gå 10 mm kortere på din frempind. Moderne mountainbikes, de kommer med længere og længere overrør, og det tillader os rent faktisk, at vi kan skifte til det her korte cockpit og brede styr. Og det gør noget ved ens cykleri. Det giver selvtillid, det giver styrke, det giver stabilitet, og det gør dig til en bedre mountainbiker.